Jeg vil godt fortælle lidt om det, der hedder, eller det, man kalder rød numse ved småbarnet. Og det vil jeg egentlig gerne, fordi at, jeg synes, det er noget, men vi får rigtig mange forespørgelser i sundhedsplejen omkring. Hvad skal vi gøre ved den røde numse? Og det er faktisk også noget, som ingen helt kan sige sig fri fra som forældre, indimellem at opleve, at deres lille pus får rød numse. Lige meget, hvor meget man prøver at forebygge det, så er det noget, som alle på et eller andet tidspunkt vil opleve, det lille barn har. Og det er jo sådan, så når et barn bliver født, så har det jo fostertilværelsen haft fosterfedt over det hele, som har beskyttet huden. Barnet har jo ligget i vand, så har brug for beskyttelse. Når det lille barn så bliver født, så forsvinder fosterfedtet stille og roligt, og huden skal så til selv ligesom at danne sig et nyt liv og et nyt lag fedt og bakterier og hvad der ellers skal være på huden, som beskytter huden. Men det er jo en masse nye ting, der kommer til at berøre huden det første stykke tid. Og specielt numsen er nok det område, som sådan får de hårdeste belastninger fra dag 1. Altså afføringen har nogle skrappe stoffer, så urinen har skrappe stoffer, og så også det, at man hele tiden har en ble på, så det er sådan et fugtigt miljø, som numsen ligesom er i. Så det er hård kost for den lille numse. Man kan selvfølgelig forebygge. Altså, man kan forebygge ved altid at huske at skifte bleen hurtigt. Altså et lille barn skal ikke have en ble på særlig længe, og så snart der er afføring, så skal den skiftes. Og et lille barn skal heller ikke ligge for længe med en tisseble. Så det er i hvert fald en af de ting, der er vigtige at gøre som forældre. Man kan også forebygge lidt ved at lufte indimellem. Altså lade barnet ligge lidt uden ble, så det også sådan får lov at tørre godt, efter man har skiftet. Man kan fyndtørre numsen lidt, bare på sådan middelvarme. Det kan også give sådan rar, at numsen bliver ordentligt tør fra hver bleskift. Men indimellem vil man opleve, at numsen alligevel bliver lidt rød. Hvis numsen ikke er rød, skal man egentlig ikke bruge noget. Altså det er ikke sådan, at man skal gå og smøre forebyggende med alle mulige creme. Egentlig har den bedste af selv at prøve at danne sig et godt lag, som ligesom kan beskytte. Men hvis numsen bliver lidt rød, så er det okay at bruge nogle forskellige ting. Og det kunne blandt andet være noget, der hedder numsesalve. Nu nævner jeg ikke nogen firmamærker, fordi der er mange forskellige firmaer, der laver numsesalve. Men de laver sådan en lille beskyttende lag på numsen, så man smører bare et tyndt lag og beskytter sig mod de stoffer, der ligesom er i både urinen og i afføringen. Så hvis numsen er let rød, så er det fint med sådan en numsesalve. Hvis den er lidt mere rød, så kan det være en idé måske at bruge det, der hedder zinksalve. Meget tyndt lag. Man skal aldrig smøre tykt lag, for det kan faktisk irritere huden. Så tyndt lag. Zinksalve kan også hjælpe. Der er også en tjæresalve, Inetyol, som forskellige firmaer også laver, som også kan få en rød numse til at hele op. Hvis numsen er rød, er det også meget fint ikke at bruge nogle stive vaskesvampe, men måske noget vat eller noget andet lidt blødere, så man ikke sådan udsætter numsen for hårde ting, når man vasker. Og man skal egentlig bare bruge vand ved hver vask. Der er også et godt gammelt råd, kogvandsklude. Karsten? Du har lige nogle remedier her. Ja, og det er simpelthen et rigtig, rigtig godt gammelt middel, som jamen, det går flere hundrede år tilbage, så alle bedstemødre og oldemødre kender det. Og der er lavet videnskabelige rapporter om, hvordan kan det være, at kogvandsklude virker, og man kan faktisk ikke helt finde ud af det. Men det virker på rød numse. Nu har jeg snydt lidt, for vi leger, de her har ligget i denne her med lidt kogt vand på sig. Så man klipper nogle små klude, gerne forvasket laner eller en god forvasket stofble. Så putter man det ned i sådan en kop eller en lille skål, hælder kogende vand over og lader det stå og køle af. Når det så er kølet af, så tager man de her små klude, bryder dem op, og så ved hver bleskift lægger man dem på numsen. Det kan være, at man skal bruge 3-4 stykker for ligesom at dække det område af den lille numse. Så lægger man rundt omkring på den lille numse de her små stofklude, og så lægger man bleen ud over. Og ved hver bleskift, nogen tager kluden ud og vasker dem, andre smider dem bare ud sammen med bleen og har nye klude klar. Så ved hver bleskift bruger man de her. Og man mener, det er måske fordi fugten trækker ud af huden, fordi der er noget fugt i de her, der gør, at det kan hele op. Men man bruger det faktisk også til ældre mennesker, der får noget hudløshed under armen eller lignende. Der kan man også lægge kogvandsklude, så det er et rigtig godt gammelt middel. Men hvis nu, når man har været igennem alle de ting, jeg lige har nævnt, kogvandsklude, fyndtørning, creme, salver, og numsen bare bliver mere og mere rød, og den også begynder at skinne lidt. Man kan sådan se, når man har tørret, der er sådan skinnende skær på numsen af det røde, og der begynder måske at komme sådan lidt små knopper, så er det ofte svamp. Og svamp er noget, vi alle sammen har siddende overalt på vores hud, som faktisk beskytter os mod alt muligt andet.
Men nogle gange kan svampen tage over, og det kan den også ved voksne, men ved små børn er der altså en større sandsynlighed, fordi at hudet ligesom ikke har fået dannet det lag, der skal sidde og beskytte ordentligt, så svampen kan tage lettere over ved et lille barn. Og i numsen kan der altså lettere komme svamp end andre steder, fordi det også er fugtigt. Og så vil ingen af de her midler hjælpe, så er man altså nødt til at bruge et svampemiddel. Og det er en creme, der kun går ind og dræber svampen. Den påvirker ellers ikke huden på nogen andre måder. Købes i håndkøb, og hvis man er i tvivl, så snak med sundhedsplejersken eller egen læge om, at det her svamp, så man kan komme i gang med noget behandling. I sjældne tilfælde kan numsen også få en bakterieinfektion. Det er meget sjældent, men der vil svampemiddel ikke hjælpe, og numsen vil blive mere og mere rød. Der kan det hjælpe lidt at vaske med mild sæbe ved hver bleskift, så man eventuelt kan få bakterierne slået ned. Men hvis det ikke hjælper, så må man have fat i egen læge og have en svampedræbende creme. Det var lidt om rød numse, og jeg synes en ting, der er vigtigt at huske som forældre. Man er ikke en dårlig forælder, fordi ens barn engang imellem har en rød numse. Det kan ske for alle, fordi som jeg sagde før, at numsen har ikke helt fundet det leje. Huden er ikke helt klar til livet endnu ved sådan et lille barn, og det er hård kost at ligge i en ble en hel dag. En anden ting er, at det ofte faktisk ikke gør ondt på barnet. Det gør mere ondt på mor og far.